er du gået igennem portene til Jannah. Og du går forbi alle disse vidunderlige scener, men dit hjerte er forbundet til dit hus. Så du går igennem Jannahs snodede veje, indtil du når hen til din ejendom. Og du ser denne store palads, hvor tegl, altså murstenene, er lavet af guld og sølv. Hvor mørtlen, altså cementen til at holde på teglene, er lavet af musk. Og imens du kommer tættere på dit palads, ser du noget, som immobiliserer dig fuldstændig på grund af den skønhed, du ser. Og det er din ægtefælle i Jannah. Der bliver fortalt, at man vil møde sin kone, om det så er ens kone fra denne verden, eller om det er en kone fra Jannah, så vil man se hendes ansigt og fryse helt stille i sin bevægelse. Og man vil bare stå der og beundre hendes skønhed. Der findes ingen ord i denne verden til at beskrive, hvor smukke kvinderne i Jannah bliver. De kvinder, som allerede er derinde, det vil sige Jannahs skabninger, vil være så smukke. Men de kvinder, som er fra denne verden, det vil sige jer, søstre, I vil være ubeskriveligt mange gange smukkere end de her Hur al-Ain. I vil være som de kvinders dronninger. Hendes skønhed er så overvældende, at manden her vil stå i 40 år og bare kigge på hende og beundre hendes skønhed. Subhanallah. Og vi taler her om ægte kærlighed, brødre og søstre. Ægte og evig kærlighed, som den bør være. Og I vil være sammen, og I vil være lykkelige for evigt. Og hvert sekund I tilbringer sammen vil være ubeskriveligt dejligt. Og det bliver kun bedre. Subhanallah. Og efter du har brugt alle disse år på at kigge på din kone, går I ind i jeres palads. Alt er nyt for dig. Hvert sekund er en oplevelse for dig. Du render rundt i dit palads, kigger på dine møbler, beundrer dem, og du går fra rum til rum, mens du siger Alhamdulillah. Og det er næsten en fornærmelse at kalde den for møbler, fordi man kan slet ikke sammenligne den med de møbler, vi har herhjemme. Allah ved bedst, hvordan de ser ud. Men igen, ubeskriveligt. Profeten sallallahu alaihi wasallam siger for eksempel, at der vil være rum i Jannah, hvor hvis vi skulle stå uden for den, kunne vi se ind i den. Og når vi står ind i den, kan vi se ud. At de er gennemsigtige. Allah ved bedst. Men igen, subhanallah. Og kun Allah ved, hvor mange andre smukke og vidunderlige paladser og ejendomme du vil få tildelt. Måske hundredvis, måske tusindvis, hvem ved? Det er derfor meget vigtigt, brødre og søstre, at vi begynder at bygge vores Jannah op i denne dunya. Det vil sige i det her liv. Og det gør vi ved at følge profeten sallallahu alaihi wasallam og adlyde Allah subhanahu wa ta'ala. For de gode gerninger vi laver her vil blive belønnet af Allah på den anden side. Og nu står du her. Du har ingen aftaler i Jannah. Du skal ikke skynde dig at gøre noget som helst. Du har ikke travlt med noget. For du har ubegrænsede mængder af tid til at gøre lige hvad du ønsker. Så du går rundt i paladset og udenfor med din kone for at se hvad I har. Men før det vil du gerne have noget at spise og drikke. Og imens I sidder på de her sofaer, eller hvad I nu sidder på i Jannah, vil en masse unge rende rundt i smukke uniformer med vidunderlige eksotiske farver. Og de smiler alle sammen. Alle er glade og vil servere for jer. Og de vil servere for jer en masse ting, som I aldrig har set før. Som I aldrig har smagt før. Der er for eksempel hadith omkring frugter, hvor hver bid fra en frugt vil give en ny smag. Kan I forestille jer det?
Subhanallah. Så du behøver faktisk ikke at gøre noget. Din kone behøver ikke at gøre noget. Der er ingen, der behøver at rydde op. Det er ren nydelse for jer begge. Og så snart du går ud af dit palads, vil du se ubeskrivelige ting. Prøv at forestille jer en natur, I kommer til at se. Nye forskellige dyr og væsener, der kommer til at leve omkring dig. Himlene, farverne. For eksempel er der hadith på, at der vil være nye farver i Jannah. Kan I forestille jer en ny farve? Nej vel? Så prøv at forestille jer en masse nye farver i Jannah. Subhanallah. Alt, hvad du nogensinde kunne ønske dig at få eller lave, vil være muligt i Jannah. Og imens du er ude og nyde Jannah, kommer denne vidunderlige duft og fylder dine næsebor. Og du undrer dig over, hvor den kommer fra. Så du går rundt og prøver at finde kilden til denne duft, indtil du finder ud af, at den kommer fra jorden, som er i Jannah. Og du tager denne jord op, og du ser, at det er ren, hvid musk. Og nu hører du lige pludselig lyden af vand. Så du spørger din guide, hvad er dette? Og han fortæller dig, at det er en flod. Og du spørger, hvor er denne flod henne? Og han svarer, det er lige under din palads. I Jannah er der floder af uforgængeligt vand. Det vil sige, det aldrig bliver urent. Og der er floder af mælk, som aldrig ændrer smag. Det vil sige, aldrig bliver dårlig. Og der vil være floder af vin, som er en ren nydelse for dem, som drikker. Og floder af honning, ren og klar. Og i en hadith i Tirmidhi siger profeten sallallahu, at der vil være oceaner af de her drikke. Det vil sige oceaner af mælk, oceaner af ren vand, oceaner af honning og vin. Subhanallah. Og igen, I skal huske på, at mælk, eller honning, eller vin, eller vand i Jannah er ikke som dem, vi kender fra den her verden. Det er i den reneste form i Jannah. Den bedste form i Jannah, og den mest ubeskrivelige form i Jannah. Må Allah subhanahu wa ta'ala velsigne os alle sammen med sådan nogle floder. Og med din guide vil du besøge mange andre steder. Og der vil formentlig gå en masse år, imens du er i gang med at nyde denne tur. Du vil for eksempel se Jannahs enorme træer. Profeten sallallahu har fortalt, at der er et træ i Jannah, som er så stort og enormt, at en hurtig rytter vil kunne ride under den skygge i 100 år. Kan I forestille jer et syn? Subhanallah. Profeten sallallahu alaihi wasallam siger også i en hadith berettet af Tirmidhi, at stammen og grenene i træerne i Jannah er lavet af guld. Og vi skal igen huske på, at i Jannah er alt i den reneste form. Så guld i Jannah er ikke som den er her i dunya. Derover er det ubeskriveligt smukkere. Så brødre og søstre, glæd jer til Jannah. I en hadith siger profeten sallallahu alaihi wasallam, at denne verden, sammenlignet med det hinsides, det vil sige Jannah, er som at stikke fingeren i havet og tage den op igen. Og den dråbe, som falder ned, er beskrevet som verden, det vil sige vores verden her, mens resten af havet er Jannah. Subhanallah.